befinder os lige nu på Filippinerne, hvor tyfonen Haiyan stadig hærger over landet. Tyfonen Haiyan ramte første gang fastland, da den kl. 21 dansk tid ramte den sydligste del af Samara. Haiyan forudses at ville dræbe 10.000 mennesker. Det er dobbelt så mange som den tropiske orkan Selma, som medførte oversvømmelser i Omok og på øen Leyte. Filippinerne er ofte udsat for orkaner og ligger i det tyfonramte klimabælte. Derfor bliver det ramt cirka hvert år til hver andet. Haiyans middelvindhastighed blev målt til over 300 km i timen, med vindhastighed på op til over 380 km i timen. De fleste orkaner dannes i troperne over havet. Her er der risiko for orkaner, hvis vandet er over 25 grader varmt og luften er fugtig. Disse forhold kan få luften til at stige hurtigt til værs og derved skabe et meget lavt tryk. Over 4.000 mennesker har mistet livet her på Filippinerne af supertyfonen Haiyans hærgen for en lille uge siden. Haiyan er altså den mest dræbende i det asiatiske øriges historie. Dødstallet er endnu ikke oplyst, men det frygtes, at over 10.000 mennesker er døde her i Leyte. Haiyan er fortsat efter sin hærgen i Filippinerne mod Vietnam. Indtil Haiyan ramte Filippinerne, var det Hurricane Camille, der i 1969 var den voldsomste tropiske orkan, der havde ramt land. Hvis man sammenlignede dem med vindhastigheder, er Haiyan nu den højeste. De fleste husker, hvordan vi herhjemme for nylig blev ramt af en storm. Hvis stormen herhjemme kunne rive tagsten af husene, så ville den tyfon, som der lige har været på Filippinerne, rive hele hustag af og ikke efterlade et træ tilbage på jorden. Når Haiyan forlader landet, er der en ny tropisk trussel på vej. Den rammer tirsdag og fortsætter til onsdag. Der savnes fortsat 19 danskere hernede på Filippinerne, oplyser den danske ambassadør Nikolaj Roe. Over 96 millioner mennesker bor i Filippinerne. Mere end 9 millioner mennesker er blevet berørt af den kraftige tyfon, og flere tusinder har mistet deres hjem. Der skal bruges knap 1,7 milliarder på den akutte nødhjælpsindsats her på Filippinerne, og FN har allerede brugt 139 millioner kroner på akut nødhjælp. Men hjælpen fra FN er ikke kommet endnu, fordi de store ødelæggelser har gjort det noget nær umuligt at komme nær de berørte områder. Det tog 3 dage for at køre biler fra Manila til Tacloban. Vores første hold ankom i lørdags, og de kunne ikke engang forlade lufthavnen, siger Valerie Amos. Det frarådes at tage ned og hjælpe personligt, men du kan hjælpe ved at skrive en sms med tyfon til 1231, så støtter du med 100 kroner. Du kan også støtte ved at gå ind på Røde Kors, Red Barnet eller unicef.dk. Danmark har foreløbig bidraget med 17 millioner kroner til Filippinerne. Ja tak, og tilbage til studiet.